Nu har jeg fri, og det vil sige, at jeg kan få mig en god kop kaffe for lærerkontoret, hvad man nu kalder det. Har drengen lige fanget en ny shiny Pikachu? Hvad? Er det slet ikke vildt med en shiny Pikachu? En shiny Pikachu, den er mega sjælden. Slet ikke, fordi jeg allerede har 3. Kan I høre mig? Ja, godt. Det er fordi, jeg har lavet en ny opfindelse. I godt gerne have Pokémons i virkeligheden. Jo, det vil I. Det ved jeg. Det vil I. Okay? Bare sige, det vil I. Ja, okay, godt. Jeg kan få Pokémons til at blive i virkeligheden med min nye opfindelse her. Ja, det vil sige, opfindelsen er, at Pokémon er til virkelighed. LOL. Hvad er Pokémon? Altså, er du dum? Undskyld. Godt, ja. Hvor kom vi fra? Din opfindelse. Nå ja, tak. Og nu vil jeg vise jer en Pikachu. Pika. Har I nogensinde tænkt over, hvad det egentlig er, den siger? Nu når Pokémon er blevet lavet, synes jeg også, I skal fange nogen med den her Pokéball. Hey Bip, se lige hvad jeg har fanget. Flot, men se hvad jeg har fanget. Det er jo den legendariske Rayquaza. Haha, det var meningen. Jeg vidste godt, at Pokémon ville begynde at angribe folk. Jeg er ond. Mahahaha. Bare rolig, den fikser jeg. Oddiesbo Leafage. Det her kommer du til at fortryde. Det er i virkeligheden en tomat. Maha. Hold op. Haha, jeg har overtaget byen, og I er mine slaver. Ha, jeg har skidt på jer. Ha, jeg skider på jer. Altså sådan teknisk set. Lille møgung. Pokémon er ikke sejt mere. Jeg kommer til at spille noget basket.